Hej folkens. Vi tager altså lige en Milwaukee-video mere. For jeg har fået fingre i et stykke værktøj, som det er lidt en nyhed og stadigvæk ikke helt en nyhed. Den er ny nok for mig til, at jeg synes, det giver mening at lave video på. Og specielt fordi jeg har de to andre modeller. Godt. Hvad skal vi lige hurtigt forbi i dag? Den her. Den har vi lavet video på. Den kender vi. Det hedder en M12 FIR. 12. Og 12 står for, at det er halvtomme. Så har vi en FIR 14 LR. 14 står jo så for, at det er kvarttomme. Og LR står for, at det er long reach. Fordi vi kan jo godt se, at den er længere. Godt. Hvad har vi så her? Her har vi det nyeste skud på stammen i forhold til de her skraldnøgler her. Og det synes jeg da også, vi skal have lov at se. De skal da ikke snydes. Og nu skal jeg ikke smide for langt væk med det, fordi der er sikkert et eller andet her i. Bum, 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 bum. Vi skal se, om der er noget. Det er godt, jeg har tynd arm. Så tynd arm har jeg alligevel heller ikke. Fordi jeg har en idé om, at der måske er noget andet med. Men det er ikke sikkert, der er i den her. Det kan godt være, at det kun var i den anden, jeg havde. Det var det. Godt. Det er fordi, da jeg købte den her halvtomme, der fulgte der en halvtomme til 1/8 adapter med. Nu se. Jeg kan nok ikke engang få dem til at ligge så pænt, som jeg gerne vil. Fordi, hvad er det nyeste skud her så? Lad os nu prøve at gøre sådan her. Det her, det var long reach. Således lyder den. Jeg er ret sikker på, at I godt kan høre forskel. Godt, så tager jeg lige kassen op igen, fordi så kan vi lige få nogle specs på den. Den er 19 mm her. Det er 450 omdrejninger. Det er 47,5 newton i løsrevning. Det her, det er så en 1/8 LED osv. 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 Væk med den. Så den her, den hedder en FHIR 38 LR. Så vi er stadig long reach, ligesom vi er med kvarttomme. Vi er faktisk endnu længere nu med 1/8. Og ikke nok med det, så det H, man har fået ind i varenummeret her, det er high speed. Fordi den kører altså væsentligt flere omdrejninger, end de to andre her gør. Mere power, mere hastighed. Hver sin opgave. Og nu synes jeg jo, det er lidt sjovt, fordi jeg har den korte i halvtomme, jeg har den lange i kvarttomme, og jeg har den lange hurtigskralde i 1/3. Så hvis nu jeg bare lige tager, vi kan jo bare lige prøve at tage den ene her, fordi nu har jeg jo tilfældigvis fået fat i 1/3. Slagtoppe også. Nej, almindelig toppe. Slagtoppe har jeg ikke i 1/3. Det har jeg i halvtommen. Godt. Hvorfor vil jeg gerne have fingre i den her også? Det er spørgsmål. Det behøver vi ikke engang at stille på den her kanal. Fordi det hedder, fordi jeg kan. I ved, efterhånden de af jer, der følger med, og de af jer, der gider at se det, I ved, at jeg godt kan lide at bygge biler. For mig er det her maskiner, der er specifikt lavet til autoverdenen. Den her har jeg brugt en del, og ja, man kan stadigvæk ikke se det, for jeg passer på mit værktøj, og jeg har endda kondomet på. Det her, den her gummikappe har jeg på den her. Den her har jeg brugt ikke så forfærdeligt meget endnu. Den bruger jeg hovedsageligt i motorrum, og den her har jeg af gode grunde ikke brugt endnu, fordi den er lige pakket ud af kassen. Jeg har lige set det. Jeg skaffer sejlingen op endda. Men hvor fedt er det ikke at have lidt af det hele? Halvtom, kvarttom. Vi kan jo lige så godt gøre sådan her nu.
for at matematikken den går op. Halvtom, 3/8, kvart. Kvart for mig gav rigtig god mening. Jeg må indrømme, det her, det var mit, vi har snakket om det før, mit anden skråstreg tredje køb, da jeg startede med at købe Milwaukee. Jeg købte allerførst, og det ved I, for I har været med i lang tid, jeg købte FID2 og FPD2 som sådan en pack med 2,5 ampere og en rapidlader. Og så var jeg ellers hooked. Så gik det galt. Og det galt gik det jo ikke. Det gik godt, men ja. Så købte jeg min stiksav. Flere af jer har efterspurgt, men jeg ikke snart gider at lave en video på den. Og det kommer, fordi jeg skal til at bruge den nu her til at lave noget projekt på bilen. Og det kommer I også med til. I samme omfang, som jeg købte stiksaven, den købte jeg rundt på sådan en, jeg tror det hed Bygma on Tour-messe i Vejle. Tilbage i 21. Jeg vil sige, det er 2 år siden. Og der stod Milwaukee udenfor. Og det var satans. Fordi så jeg måtte jo lige hen og kigge. Jeg måtte jo også lige hen og snakke lidt med dem. Og, jamen, kan I ikke lave en pris på den der skraldnøgle der? Fordi den tror jeg altså godt, jeg kunne komme til at bruge. Og på det tidspunkt, der havde jeg overhovedet ikke forstand nok på alt det her Milwaukee Power Tool game, som jeg gerne vil have. Så da de siger, jamen, hvad skal det være? Skal det være kvarttom, 3/8, eller skal det være halvtom? På det tidspunkt, det har vi snakket om for nogle videoer tilbage, på det tidspunkt var 3/8 fuldstændig ude af ligningen for mig. Jeg skulle ikke eje noget, der var 3/8. Jeg havde intet 3/8 toppe, jeg havde ikke noget brug til. Det var, for mig var det sådan, det var amerikanerne. De kunne tage deres 3/8 og så væk med det. Det vil sige, nu stod jeg med 2 muligheder. En kvarttom og en halvtom. Og dum som jeg er, det er ikke alle der, men dum som jeg var på det tidspunkt, det har jeg nok lært af mine nordjyske gener. Mere for pengene. Jeg vil have mere for pengene. Så jeg overhovedet siger, det skal der være halvtom, fordi der får jeg lige en lille smule mere stål. Og du ved, jamen jeg havde da nogle toppe derhjemme, der var halvtomme, så det skal der være halvtomme. Jeg begynder at bruge den her halvtom, og er pisk glad for den, altså for at være helt ærlig. Jeg synes, den er dejlig, jeg synes, det er en fantastisk maskine, det er slet ikke det. Men der går ikke ret lang tid, før det går op for mig, at jeg ville måske hellere have haft en kvarttom. Det havde da givet meget mere mening, fordi det er jo ikke en slagnøgle, det her. Det vil sige, du skal ikke have de her store toppe på for at slå et eller andet løst. Det er jo en skraldnøgle. Det er ikke en slagnøgle. Den diskussion har jeg faktisk med rigtig mange efterhånden, der står ude på, kommer ud på messerne og siger, men jeg skal lige bruge den der halvtomme skrald, den kan også slå, ikke også? Og jeg siger hver gang, slå, som I slå hvad? Jamen altså, den kan også slå ting løs. Jo, hvis det er spændt inden for det Newton, de siger, de kan løsrive til, altså, så kan den da. Nå, jamen, hvis ikke den kan løsrive et eller andet, så skal jeg ikke bruge den. Så jamen, det kan den ikke. Det er ikke det, den er designet til. Det er en skraldnøgle, det er ikke en slagnøgle. Du kan bruge den som en skrald til løsrive, og så kan du trykke. Så skruer den det af for dig. Nå, okay. Så derfor synes jeg, halvtommen blev overkill for mig. Kvarttommen gav rigtig meget mening. Men nu, som vi snakkede om for ganske få videoer siden, så er 3/8 altså blevet min go-to-ting. Min top er kommet op og hænge herovre. Jeg har flere end dem. Jeg har også til, jeg kan tage med. Fordi min bil har jeg også altid lige lidt backup og lidt ekstra grej med. Så for mig er 3/8 lige pludselig blevet rigtig, rigtig, rigtig interessant. Mine slagnøgler, det er halvtomme. Jeg har en i 3/8. Og den er jeg altså begyndt at bruge meget mere, end jeg er begyndt at bruge min halvtomme. Fordi jeg synes, det er rart, at der er en lille bitte smule vægt savings. Og det er der specielt i sådan noget som de her, fordi I kan næsten fornemme det. Nu ved jeg godt, jeg har kondomet på her, men prøv at se hovedet på min halvtomme kontra 3/8. Derfor blev det rigtig interessant for mig at begynde at kigge ind i det her 3/8. Så det er de her high speed, de kom, der var jeg var ikke i tvivl. Det skulle være 3/8. Fordi det er det, jeg bruger mest efterhånden, som jeg begyndte at arbejde på biler. Og det er jo finurligt, og det er jo sjovt, hvordan det fungerer alt det her.
med, at jamen, det skal være halvtomme, så skal det være kvarttomme, så skal det lige pludselig være 3/8 tomme. Nu har jeg selvfølgelig til hver lejlighed, og det er dejligt. Man skal ikke gå ned på sådan noget her. Mange af de mekanikere, jeg kender og bygger biler med, de har en hel skuff af de her. Altså, vi snakker 7, 8, 10 stykker. Bare forskellige af de her. Så har de den i kort udgave, så har de den i hurtig udgave, så har de den i halvtomme. Altså, de har dem alle sammen, fordi de bruger dem til forskellige opgaver. Nu har jeg til alt efter humør. For mig er det blevet lidt ligesom at have en dame kvinde, der har sko, det her. Og nu skal jeg passe på med at sige en dame kvinde, der har sko, fordi lige i min situation, der har jeg altid haft flere sko, end de damer, jeg har kendt. Til deres forsvar. Jeg har arbejdet i en tøj-skobutik. Så der var lidt rabat, og der var lidt, så jeg kunne godt lide sko. Nok om det. Jeg står og falder i min egen lille verden herovre. Hvad er jeres tanke om sådan noget her? Hvad størrelse vil I gå efter? Vil I vælge kort model? Vil I vælge lang model? Vil I vælge langsom med lidt mere moment? Hurtig med lidt mindre moment? Vil I vælge kvart, trottendel, halvtom? Hvad vej vil I gå? For mig er det rigtig interessant at finde ud af og høre, hvad I tænker derude omkring de ting her. Så lad mig gerne høre, hvad I tænker. Og jeg lover, at der kommer mange flere Milwaukee-videoer. Vi er ikke færdige med det her. Sommeren, den står for døren. Vi skal i gang med at lave en masse have-videoer også. Det kommer. Det lover jeg. Jeg har lovet det i lang tid, og jeg lover det stadigvæk. Fordi at det er sådan, jeg er. Vi er ikke færdige. Vi er jo knap nok kommet i gang. Så følg med derude. Lad mig høre, hvad I tænker. Og så håber jeg virkelig, vi ses i den næste. Vær lige sød og smid en tommel op på videoen. Og så gå ind og subscribe til kanalen. Det er den lille bitte smule, I kan hjælpe med. Jeg hjælper jer lidt med nogle informationer og lidt virtuelle billeder af tingene. Og lidt hands-on. I kan hjælpe mig ved at subscribe på kanalen. Det giver sindssygt meget for mig. Så like, subscribe, kommenter. Og så ses vi helt sikkert lige om lidt igen. Hej.